Vi har fået stillet en case, der omhandler gymnastik, parkour og historie. Casens hovedperson er Hans Jørgen. Hans Jørgens fysiologiske tilstand i 1888. Hans Jørgen var i 1888 en dreng på 16 år, som dyrkede 1 times gymnastik ugentligt på den lille lokale skole i Hejninge. Han er 175 cm høj, vejer 70 kg og har en fedtprocent på 14. Derudover har Hans Jørgen en maksimal ildoptagelseshastighed på 3,4 liter per minut og et lodret tyngdepunktsløft på 55 cm. For at finde ud af, hvad Hans Jørgens kondital er, skal vi bruge denne formel til at regne det ud. Den hedder altså maksimal iltoptagelse målt i liter per minut ganget med 1000 ml per liter, divideret med kropsvægten, og det giver så et kondital. Derved siger man altså 3,5 gange med 1000 divideret med 70, og det giver 50. Da vi nu har regnet os frem til, at Hans Jørgens kondital er 50, kan vi se, at det ligger i middelgruppen inden for hans aldersgruppe. Konditallet er et mål for kroppens maksimale evne til at optage ilt. Hans Jørgens fedtprocent er 14, og ud fra tabellen kan vi se, at hvis man har en fedtprocent på, eller hvis man er mellem 16 og 18 år og har en fedtprocent på under 16, så har man en lav fedtprocent. Da vi kender Hans Jørgens højde og vægt, er det muligt for os at udregne hans BMI. BMI betyder Body Mass Index og indregnes ved at tage vægten i kilo divideret med højden i meter i anden. Hans Jørgens BMI er altså 70 divideret med 1,75 i anden, og det giver 22,9. BMI kan bruges til at beskrive kroppens sammensætning og beskrive, om personen er overvægtig, undervægtig eller normalvægtig. Så Hans Jørgens BMI er 29,9, som er under det normale, altså lavt. Hans Jørgens tyngdepunktløft, også kaldet springhøjden, er på 55 cm og betyder, at hans springhøjde er over middel. Dette betyder, at han må være i en god fysisk form. Dengang Hans Jørgen var ung dreng, var gymnastikken inspireret af den svenske gymnastik. Denne gymnastik foregik ofte på landet, og det er også svaret på, hvorfor Hans Jørgen var en del af den svenske gymnastik. Nu var det ikke længere kun folk i byerne, der dyrkede idræt. Nu blev det også mere udbredt på landet, hvor bønderne fik lov til at være en del af det. Øvelserne skulle sikre en harmonisk skoling af kroppen, og det betyder, at man skulle gennemarbejde alle kroppens muskler og led. Hvis vi ser på bilag 1, som viser en bonde med en krum ryg, giver det også et indblik i, at det var den her krumme ryg, som gymnastikken den skulle hjælpe på. Det var vigtigt at få rettet de hårdarbejdende bønder ud, så de ikke længere skulle gå med krum ryg, men i stedet for at blive rettet op. Den såkaldte gymnastikfejde, som var en strid mellem tilhængere af den danske og den svenske gymnastik, begyndte da bønderne i starten af 1900-tallet tog den svenske gymnastik til sig. Striden bredte sig fra skytteforeningerne til skolerne, og der opstod enighed om, hvilken form for gymnastik der skulle dyrkes i foreningerne og i skolerne. Det var på dette tidspunkt hærens gymnastikskoler, der stod for al undervisning inden for gymnastik, og de følte sig naturligvis truet, da højskolerne og gymnastikinstitutterne begyndte at uddanne deres instruktører i den svenske gymnastik. Den danske gymnastik kom til at stå som en slags repræsentant for statsmagten, altså højre regeringen. Den svenske, som er stik modsat, altså den politiske opposition, Bondepartiet Venstre. Striden handlede om indholdet i gymnastikken. På den ene side var der den danske frie og mere legende redskabsgymnastik, og på den anden side havde vi den svenske stillingsgymnastik. Og denne konflikt gik i langt højere grad hen og blev en kulturkamp om, hvilke befolkningsgrupper der skulle bestemme, hvilken form for gymnastik de skulle have, der skulle dominere samfundet. Overklassen danske gymnastik eller bøndernes svenske gymnastik. Regeringen de nedsatte så i 1889 en kommission, der skulle beslutte, hvilken form for gymnastik der skulle dyrkes i skolerne, hvor i den svenske gymnastik fik højeste prioritet og dermed sejrede, ligesom partiet Venstre vandt regeringsmagten. Resultatet af denne fejde det kan ses i Herning i starten af 1900-tallet, altså resultatet af den svenske gymnastik overtager den tyske. I Hejninge der er forældrene til eleverne utilfredse med den idrætsundervisning, som deres børn får, fordi de mener, at eleverne hellere skal bruge deres energi hjemme på markerne på gårdene. Derfor så tager forældrene deres elever ud af undervisningen, og i Hejninge der mærker borgerne den her fejde ved, at Ferdman, som var deres major og idrætsunderviser, han går på pension, og efter Ferdmans pension får gymnastikforeningerne en instruktør, som er inspireret af den her nye svenske gymnastik,
Og det afspejler jo ganske fint resultatet af gymnastikfejden, da nu er den svenske gymnastik, der er dominerende i skolerne. Skoleloven fra 1814 var inspireret af Nachtigalls tyske gymnastik. Bilag 4, som er et uddrag fra skoleloven, hvor de autoriserede skolelærere, som kendte til gymnastik, skulle undervise eleverne i discipliner som løb, spring, klatring, svømning og militære øvelser. Eleverne blev undervist mellem 2 til 3 timer ugentligt, men det kom an på, hvilken årgang man så gik på. Gymnastikken havde til formål at danne det hele menneske. Denne form for gymnastik foregik i byerne, hvor det blev praktiseret af borgerskabet. Den tyske gymnastik lagde vægt på de frie, legende bevægelser med individet i centrum. Under den tyske gymnastik var målet også, at eleverne skulle blive en del af militæret. Senere i 1899 blev den svenske gymnastik indført. I bilag 5 er der et uddrag fra håndbunden gymnastik, som beskriver formålet med gymnastik og idrætsundervisning i 1899. Her var formålet, at legemet skulle gøres sundt, stærkt og behændigt, for at kroppen kunne blive det bedst mulige redskab for ånden. Det ville styrke modet, selvtilliden og styrke ens personlighed. Den svenske gymnastik foregik på landet, hvor bønderne nu havde mulighed for at deltage. Formålet med gymnastikken var at rette den krumme ryg ud, og der kom mere fokus på sundhed. Det var kollektive øvelser, som blev udført under kommando. Hvis man sammenligner datidens skolegymnastik med nutidens skolegymnastik, kan man se, at der er ligheder både fra den tyske og den svenske gymnastik. Formålet med idrætsundervisningen i gymnasiet i 2010 er, at eleverne skal opnå en god fysisk kapacitet, grundlæggende idrætslige færdigheder og indsigt i kroppens bevægelighedsmuligheder. Og det viser en tydelig kobling til den svenske gymnastik, hvor formålet var at gøre legemet stærkt og sundt. Det fremgår også af billedet, at eleverne skal opnå en bred forståelse af idrættens bidrag til udvikling af personlig identitet og sociale kompetencer. Eleverne skal igennem en alsidig idrætsundervisning opleve glæden ved bevægelse, således at de motiveres til fortsat fysisk aktivitet. Og det viser en kobling til den tyske gymnastik, hvor formålet det var at danne det hele menneske gennem leg og frie bevægelser. I skoleidrætten i gymnasierne er der blevet indlagt teoriundervisning, som skal sørge for, at eleverne får en forståelse for kroppens anatomi og en forståelse for, hvorfor man dyrker den idræt, som man gør. Tidligere der var skoleidrætten indlagt for at gøre eleverne sundere, og der lå ikke en teoretisk baggrund bag. Tidligere var gymnastikken præget af kollektive øvelser, hvor der var fokus på disciplin og dannelse. Michael er instruktør i parkour. Hvis man holder sporten parkour op imod den tidligere gymnastik, er der sket en ændring i forhold til, hvordan man udøver sporten tidligere. Tidligere var der fokus på det kollektive og det nationale, hvorimod i det senmoderne samfund, hvor tiden har ændret sig, drejer det sig om det enkelte individ som person. I det senmoderne samfund er vi blevet mere individorienteret. Det gælder også vores idræt. I det senmoderne samfund er fitnesskulturen blevet mere ind. Det er blevet mere udbredt, at man selv kan tilrettelægge sin egen sport. Og i det senmoderne samfund er man blevet mere karriereorienteret, og derved så har man heller ikke så meget tid i hverdagen. Så hvis man dyrker fitness eller en anden form for individorienteret sport, er det nemmere at udøve sporten, når det sådan passer en selv. Hvis vi for eksempel tager udgangspunkt i parkour ud fra bilag 3b, kan vi se, at der er tale om en meget individuel sport, i det vi ser, at alle øvelserne de udføres selvstændigt. På baggrund af udviklingen gennem tiden, hvor vi i 1814 havde individet i centrum, og i starten af 1900-tallet, der havde vi fællesskabet i centrum, og som vi ser nu i dagens Danmark, har vi igen individet i centrum i form af parkour og fitness osv. Og så hvis vi følger den her udvikling, vil vi tro, at idrætten i skolerne i 2030 endnu en gang vil være præget af det her fællesskab. Så på den måde, så vil idrætten igennem tiden have sådan skiftet mellem at have individet i centrum og have fællesskabet i centrum i et cirkulært kredsløb. God weekend, Thomas.